Hvad, skal du slet ikke op i dag? Hvad? Skal du slet ikke op i dag? Godmorgen. Jeg er jo stået op. Jeg er her, Mugge. Okay. Nej, der var du. Godmorgen. Ja, godmorgen. Ja, jamen jeg var også stået op. Ja, det er slet ikke hørt. Hvad? Det er slet ikke hørt. Hvad? Det er slet ikke hørt. Nej. Nå, godmorgen. Er det så tidligt? Hvad? Er det det? Det er så tidligt? Ja. Nå, det er så tidligt, ja. Ja, det ligner da heller ikke noget, vel? Nå.